Hallo? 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 Udi? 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 Hallo? Det der er ikke din seng, vel? Hallo? Udi, du skal ikke ligge deroppe. Udi, du skal gå ned. Kan du komme ned? Udi? Udi? Se på mor. Kig her. Udi, kan du se på mor? Udi. Kig på mor. Hallo? Det der er min seng. Hvad? Du skal da ikke ligge der. Hallo? Kan du gå ned? Hvad? Kan du gå ned? Du skal ikke ligge der. Hvad? Hvad er det for noget? Ligge op i mors seng. Uha. Er du en slem hund? Eller er du bare træt? Hvad? Udi. Kan du gå ned? Så, ned med dig. Udi, gå så ned. Gå så ned. Kan du så gå ned? Ned. Kan du så gå ned? Hallo? Kan du så gå ned? Udi, ned. Det var godt. Hvor er du dygtig.